Det er en historisk aftale, vi har underskrevet. Ja, jeg er super glad. Det er noget af det mest ambitiøse, og det er nok det mest historiske budgetforlig, jeg har været med til. Det er en sindssygt stærk aftale, vi har indgået, og den vil jeg simpelthen glæde mig til at skulle skrive under, og det vil jeg gøre nu. Den kommunale kernevelfærd skal styrkes i de kommende år. Det står klart og som øverste prioritet i budgetaftalen for 2025, som 6 af byrådets 8 partier indgik i september. For med næste års budget, som nu endelig er vedtaget, er der millioner på vej til både ældre og skoler. Men hvordan ser det egentlig ud med det specialiserede socialområde? Altså, budgetaftalen giver jo lidt luft, eller giver ikke lidt luft, den reparerer lidt på det specialiserede socialområde. Der bliver jo, det underskud, der er i indeværende år, det bliver faktisk dækket. Og det er jo lige næsten 40 millioner, så det er jo godt nok. Og så er der sat en midler af de kommende 2 år, og fordelt mellem 3 forvaltninger, hvor ældre- og handicapforvaltningen, som dækker vores område, har fået de fleste penge. Så på den måde er det... Altså, det er bedre end frygtet. Siger formanden for handicaporganisationen Lev Odense, Jon Bøge Jensen, der fortsat savner en nødvendig politisk prioritering af det traditionelt set underprioriteret handicapområde i Odense. I det netop vedtaget budget for 2025 har forligspartierne indlagt en genopretning af området på 37 millioner kroner, og så har man afsat 60 millioner kroner, som fordeles under henholdsvis ældre- og handicapudvalget, beskæftigelses- og socialudvalget, samt børn- og ungeudvalget. Altså det, som vi faktisk gør, det er at sætte et meget stort beløb af til hele det, der hedder det specialiserede socialområde, fordi lige nu der er udfordringen, at flere og flere har brug for hjælp og omfattende hjælp. Og det skal de have, og det får de. Vi har bare ikke pengene til det. Så nu sætter vi penge af i år faktisk til at dække, kan man sige, det er jo mere forbrug, der er. Og det gør vi også næste år og sætter et arbejde i gang på at se, hvordan kan vi arbejde, hvordan kan vi forbedre det her område. Samtidig med, at der er så mange, der ønsker, eller der har et behov for hjælp. Sagde ældre- og handicaprådmand Brian Dybro tilbage i september, da budgetaftalen blev underskrevet. Og det er ikke kun i Odense, at udgifterne på det specialiserede socialområde er steget. Derfor nedsatte den tidligere regering det såkaldte Tranæsudvalg, som skulle komme med anbefalinger til en bæredygtig udvikling på socialområdet, uden at øge omkostningerne. Der skal være nogle indsatser, som skal leveres til borgerne. Det er blevet til 19 anbefalinger, som blev præsenteret tilbage i foråret, og som nu skal danne baggrund for et nationalt lovarbejde, som også får betydning i Odense Kommune, og det bekymrer Lev Odense. Vi er virkelig meget, meget kritiske over for Tranæsudvalget, fordi for de anbefalinger, der er, jeg tror, der er 19 anbefalinger, de er stort set alle sammen økonomiske anbefalinger. Og i Tranæsudvalget, der sidder der ikke en eneste med social faglig baggrund. Man ser rigtig mange folk med økonomisk baggrund. Så anbefalingerne, de er sådan meget administrative og målrettet politiske besparelsesmuligheder, eller økonomiske besparelsesmuligheder. Og netop at se området udelukkende med økonomiske briller, blotter således området for enhver faglig ambition, og sender ifølge Lev et signal om, at mennesker med et udviklingshandicap er en byrde for kommunens samlede økonomi, et menneskesyn, der kan have store konsekvenser. Jeg tror jo, at den bevægelse, der har været mod, at vi taler om en A-borger og en B-borger, den vil blive mere udbredt, at vi vil se mere og mere tiltag, der går i retning af, at mennesker med handicap herunder, mennesker med udviklingshandicap, faktisk får dårligere livsbetingelser og ikke får de samme rettigheder som, og muligheder som andre mennesker får. Altså selvfølgelig kan mennesker med handicap ikke udføre de samme ting som mennesker uden handicap, men de skal have de samme rettigheder og de samme muligheder for at kunne udføre de ting, de gerne vil. Og det tror jeg, vi kommer under pres. Kan vi blive enige om at sige det alle sammen? Ja. Vi vil gerne bevare vores værdighed. Og netop det er Danmark også blevet kritiseret for af flere omgange. Senest i september udtrykte FN kritik af Danmark for at svigte på handicapområdet.
Det er til trods for, at Danmark er tiltrådt handicapkonventionen, som dog ikke gælder ved lov. Når man har skrevet under på handicapkonventionen, men når man ikke har indført handicapkonventionen i lovgivningen, så er kommunerne jo virkelig ikke hængt op på handicapkonventionen. Og hvis du ikke er på handicappolitikken i Odense Kommune, så er det faktisk en række hensigtserklæringer, der ikke er fastlagt regler og økonomi omkring, fordi man jo fordi det ikke står i loven. I andre, især vesteuropæiske lande, der, hvor man tilknyttede sig handicapkonventionen, der er det skrevet ind i det lovarbejde, man laver, men det er det ikke i Danmark, og det vil man ikke. Så vi har sådan et underligt forhold til denne konvention, som vi gerne vil bryste os af, og så vi er det bedste land i verden, når det gælder mennesker med handicap, men det er vi overhovedet ikke. Vi er langt fra. Vi har været bedre. Vi er blevet rigtig meget ringere nu her på det sidste. Men i Odense prøver man at gøre det bedre fremover. Blandt andet med 37 millioner afsat til genopretning af området, sammen med de øvrige 60 millioner, men fordeler imellem de tre forvaltninger. Og så forventer man også, at udgiftspresset vil være faldende i de kommende år, fordi man både med oprettelsen af nyt botilbud i Fange, samt nybyggerier med penge fra velfærdens fundament, udvider kapaciteten af egne pladser, og dermed nedsætter udgiften til køb af eksterne pladser. I princippet er det jo godt nok, at man tager borgere hjem, fordi nu er Odense Kommune jo en relativt stor kommune, har en bred vift af tilbud til borgere, modsat de mindre omegnskommuner. Men vores erfaring siger os, at det aldrig bliver så meget, at det aldrig bliver, altså hjemtagning bliver altid i mindre omfang, end man har forestillet sig i aftalerne. Der er rigtig mange mennesker, der ikke kan hjemtages, og passer, kan man finde pladser til de mennesker, man hjemtager, eller må man nødt til stadigvæk at betale for eksterne pladser. Så jeg tænker, at det er jo ikke forkert, det der står der, det er jo rimeligt og godt og gjort, men jeg tror bare, at på den lange bane, så vil det stadigvæk komme til at blive ekstra udgifter på mennesker, der bor eksternt. Der er altså ifølge Liv Odense ikke lagt op til den store fest på det specialiserede socialområde, hvor mennesker med udviklingshandicap, som Liv repræsenterer, hører under. Og udover at der mangler penge, så er en af forklaringerne også, at der mangler faglig indsigt. Politikere, de er jo ikke, de vil jo gerne, og de har faktisk også relativt stor viden om de mennesker, der er inden for handicapområdet. De har bare ikke nogen indsigt. Og der er for meget der forskel på viden og på indsigt. Og indsigt, det kræver så faktisk, at man har kendskab til det levede liv. Og det har man ikke, fordi man får det forklaret af en embedsmand, eller er på besøg på et bosted. Så får man viden om området, men får ikke indsigt. Men man mærker ikke, hvad det vil være at være handicappet. Og det er ikke, fordi politikere er specielt uempatiske eller dumme, eller sådan noget, men det er, fordi de synes, de har den viden, de skal have, og sådan må det så være. Men de mangler indsigten, og indsigten får man først, når man faktisk er tæt på de her mennesker, for eksempel som pårørende, eller i ens organisationsarbejde, eller frivilligt sociale arbejde, så får man faktisk den der indsigt, som handler om, at man får så empati, så kan man se, hvor svært det er i år. Invester i lige værd! Invester i lige værd! Og det er svært. Derfor er der brug for en massiv prioritering af området, også centralt fra. Men med en manøvre, som det før nævnte Tranes udvalg, der blev nedsat af den tidligere regering, og som har arbejdet under opdraget om, at udgifter på området ikke må øges, ser det altså ikke ud til, at Christiansborg er klar til at sende massive investeringer ind i de specialiserede socialområde lige foreløbig. Så indtil videre må man nøjes med det, der er afsat i det kommunale budget, hvor man kan holde skinnet på næsen, i hvert fald lige indtil næste år. Vi har fået et pusterum. Og så må vi tage kampen op næste år igen. Altså, det er i hvert fald ikke blevet dårligere, men det er blevet status quo. Og men jeg har på lang sigt en ubehagelig fornemmelse af, at det bliver værre næste år. Og det er især på grund af, når man i budgetforliget henviser til Tranesudvalget, så bliver jeg noget bekymret. Mm. Fordi man implementerer jo Tranesudvalgets anbefalinger i lovgivningen, og så slår det igennem på et tidspunkt i kommunerne, og det vil også gøre i Odense.